Okay, er du der? Så sådan, kom. Vi køber den her. Vi køber dual pistol. Hvad? Vi køber dual pistol. Nu har jeg lige købt shotgun. Jamen, nu køber vi dual pistol. Så sådan, det er lige meget, fordi vi dør alligevel. Oh shit, man! Ej, GG. Jeg prøvede på det. Shit, hun hacker. Fuck, hun er syg, mand! Nej, hun er faktisk ret rask. Hvad? Hun er alt for rask, synes jeg. Nu vinder vi det her. Ej, det var dig, der havde bomben. Ja. Hun ramte mig. Det var ikke dig. Det var ikke Jolen, der ramte mig. Okay, Fred. Nu gør vi det her sprøjt mandfolk! Oh shit. Om det tager den kvinde. Kom så, Fred! Du kan godt! Du kan godt, det er det! Reload! Alfred, reload! Nej, hun flasher der! Hun flasher der, Alfred, gå tilbage! Sådan! Sådan! Jeg har ikke Hun bomben. kommer nu, hun kommer nu, hun kommer nu. Jeg har ikke bomben, drenge. Nej, det var mig. Okay, er du der, Fred? Nej! Ej, GG. Kom vi under hende. Oh shit! Du er ikke min, du skede, så. No. Hun under.